Hvor bevidst er du omkring det her med højresvingsulykker, når du cykler? Altså, jeg kigger meget til højre, hvis jeg skal dreje til højre, så kigger jeg meget tilbage, for at tjekke, der kommer nogen. Jeg synes, jeg er ret bevidst om det. Jeg synes, der har været meget i nyhederne, i hvert fald sådan i overgang i perioder, så jeg synes, jeg tænker meget over det, når jeg cykler. Det er sjældent, jeg kan køre ned igennem byen, uden at skal undvige en farlig situation. Så det fylder meget. I den her kampagne, der står de fast, at det er jo egentlig lastbilchaufførerne, der har sådan det juridiske ansvar for, at der ikke sker noget. Men cyklister har også lidt ansvar omkring det med at passe på. Er du enig i det? Ja, helt enig. Altså, man skal ikke bare fyre over. Altså, der kommer en lastbil, så skal man selvfølgelig lige være ops på, at du stadig kan grønt som cyklist, at han har set dig omvendt. Hvem har ansvaret for, at de her ulykker ikke sker? Jamen, det har bilisterne. De er trænet til det, de er opdraget til det, og de kan sagtens finde ud af det. De skal bare være lidt opmærksomme. Altså, jeg synes da, at alle, der er færdige i trafikken, har et ansvar for at kigge sig for, der hvor de skal hen af, så... Ja, det vil jeg nok sige, vi har. Det er jo jer, det ofte går hårdest over. Har I så ikke også ansvar for jer selv? Jo, det har vi, og det er jo så også det, jeg påtager mig. Jeg kan undgå ulykken, men jeg kan jo ikke få bilisten til at kigge sig for. Så jeg må bare passe på mig selv. Hvad gør du sådan for at undgå det selv? Holder meget øje, når jeg skal cykle lige over. Specielt når, hvis man kan se, at der er lastbiler bag en. Man kan kigge sig ordentligt tilbage, inden man cykler. Inden man drejer, og tjekker, der ikke kommer nogen. Men burde det ikke være lastbil, for det er jo dem, der er de største, der tager hensyn til jer? Jo, de skal selvfølgelig holde for os, hvis vi har grønt, og de skal dreje. Altså, men den vinkel derfra kan det godt være svært.